Hej. Hej Mikkel. Mikkel. Mikkel, kig herover. Mikkel han har lavet pigesteg. Ej, nu kommer der en og brokker her, Mikkel. Mikkel. Hold da op. Jeg gider ikke have, at du står og kaster op i min hæk. Jeg kaster ikke op. Skrid med dig. Skal jeg ringe til politiet? Jeg gider ikke have det der. Ej, du det er stødt? Ja, det gør jeg Nej, faktisk. det tror jeg faktisk ikke, du var. Det gør jeg. Skrid med dig. Nej, du kan Skrid med dig. Du kan skride med dig. Men du kæft. Jeg gider ikke sådan en idiot, der står og kaster op her. Kæft. Jeg står på den anden side af hegnet. Ej, han fik det lidt dårligt. Og du ryger på Jeg vil gerne have, I kører. Ja, du ryger på YouTube. Hej hej. Ja, men det er jeg så ligeglad med. Mikkel, kom nu ind i bilen. Ja, jeg skal lige brække mig. Jeg brækker mig lige damesæk. Jeg brækker mig. Jeg brækker mig lige i damesæk. Ja. Jeg brækker mig. Mikkel, stop nu. Fordi hun ejer ikke den her. Jeg går. Superi. Det var hun ikke glad ved. Make the fucking drama queen. Okay. Ej, det er på ydersiden af en sæk, nu må det stå der. Det er på ydersiden af en sæk. Hvad siger Mikkelmanden? Det er på ydersiden af hendes lille hæk. Ja. Jeg skal snart brække mig igen, bare lige så vi tager os selv rundt. Jamen, så må du lige vælge en dame med en lidt mindre sur hæk. Ja, hun var godt nok ikke glad. Hun var ikke glad ved hækken.